Hvis der er en ting, jeg vil anbefale, så er det sådan en daglig ting, jeg bruger ret meget. Det er, på YouTube kan du søge på sådan lo-fi slash study chill beats playlister, som spiller sådan nogle live beats. Og det spiller bare sådan en compilation af alle mulige forskellige beats, som er sådan vanvittigt, når du sidder og læser, hvis du læser til eksamen, eller hvis du bare seriøst bare gerne vil chill på dit værelse, eller sådan sammen med nogle venner, eller freestyle lidt, eller sådan noget. Bare sætte sådan nogle live playlister på, hvor de spiller en masse gode beats, og sådan, så hygger man sig bare. Og det er bare en ting, jeg er blevet virkelig glad for de sidste par måneder, fordi det er bare sådan, man skal virkelig tage meget stilling til alle mulige albumer, og alle mulige seriøs musik, eller selv arbejde på musik, men en gang imellem er det også bare nice, bare sådan at sidde, slap med drengene, eller slap alene, helt selv. Bare høre sådan nogle helt chilleren beats, hvor der sker ikke så meget i dem. Men de er bare sådan, de er virkelig imponerende, fordi de bare sådan får mig ind i sådan en helt anden verden. Det er bare sådan, det er en fed ting, synes jeg.